for mig været et spørgsmål om at komme ud og skabe produktet og få det solgt. Så når man så på et tidspunkt til et level, hvor man har behov for nogle folk, der kan lave nogle flere analyser og gå mere grundigt ind i sagerne. Ikke? Og det er nok her, at magisterne som så kan komme i spil. Og det er jo en kompetence, som vi søger i forretningen. En, der kan udføre og analysere for os. På samme måde kunne det være en kommunikativ person, jamen, som kunne sidde rundt omkring brand og strukturere den presse og alle de ting, der ligesom bliver lavet. Der er ingen tvivl om, at akademisk niveau og en mere analyserende tilgang til tingene er der, hvor vores virksomhed begynder at befinde os i dag. Når vi ansætter folk herude, jamen, så er man ansat i en iværksætterforretning. Og så kan man få mange forskellige kasketter på. Så det er meget forestillinger, der bare er presset direkte ned i deres lille område, men de deltager egentlig på rigtig mange områder, og er måske også en gang imellem nødt til at svare en e-mail om aftenen. Og sådan er det at være en del af en iværksætterkultur, og bestemt ikke det samme som arbejde i en større koncern. Fleksibilitet er selvfølgelig et nøgleord for ansatte herude. Jeg føler, at man som nyuddannet hos Lakrids vil skulle komme ind og vise os nogle af de kompetencer, man har for uddannelsessystemet. Men man skal også være villig til i en årrække ligesom at arbejde rundt om produktet og lære det bedre at kende. Bevise sig selv lidt mere i hele processen. Mit bedste råd til færdiguddannede magistre, der ikke kan få deres drømmejob, er nok at komme til at sidde en lille smule længere nede end det, de havde håbet og drømt om. Hvis jeg nu var færdiguddannet magister og havde læst i 5 år, og sad derhjemme og sendte ansøgninger ud, og ikke fik nogen positive svar, så tror jeg, at jeg havde forsøgt at kigge ned i de ting, der interesserede mig, som kunne have en kobling til min uddannelse. Jeg tror enormt meget på, at man bliver dygtig til det, man synes er sjovt. Vi lever i et land, hvor det om ikke andet er ret nemt at få et CVR-nummer. Jamen, så tror jeg faktisk på, at man vil kunne skabe nogle små nichebetonede virksomheder omkring et produkt, som folk vil være kompetente på, og som vigtigst af alt vil de synes var sjovt. Det vil jeg personligt selv gøre, men jeg er også iværksætter til fingerspidserne, kan du sige.